Velkommen til, Mathias. Jo, tak, Peter. Tak for at du kom. Det har været undervejs længe, jo. Ja. Faktisk. Men nu skete det endelig. Sidste gang havde jeg besøg af Anne Lolk, ja. Som jo er skrevet på vandet. Ikke? De afleverede for noget tid siden noget afføring, og fik det lavet om til en pille, som nogle af dem så spiser. For ikke at have for dårlig mave dernede. Praktiserer I noget lignende i badminton, må jeg sige? Det er sindssygt længe, det der. Det har du ikke hørt før? Nej, er det seriøst? Ja, det er sgu seriøst. Vi har ikke gået til så ekstremer. Jeg har fået to skud i min højre balle, som jeg kunne mærke i 10 dage, og to i højre skulder. Men det er også så ekstremt, som det er blevet for mig. Det lyder meget vildt, det der. Så har I sendt Vittinghus derned, ikke? Vi har sendt en spion derned. Jo, det var BWF, der skulle bruge en mand til at teste hallen og se med vindforhold og lys og sådan nogle ting. Og det var jo selvfølgelig en lille smule fordel for os, kan man sige, fordi han kunne så tilbage rapportere om, hvordan forholdene er. Han har sendt lidt video og lidt billeder af, hvordan det ser ud dernede. Det er selvfølgelig altid svært, når man ikke er der selv, når man får fortalt tingene videre, men i hvert fald så har man fået lidt billeder og kan ligge lidt på net hen, hvordan hallen ser ud og så videre. Jeg gør jo i princippet det samme. Jeg sender jo bare Jonathan derned. Ja, det er rigtigt. Så er det jo smart nok, så kan man lige få ham til at teste, hvordan ballerne er. Ikke? Ja, lige præcis. Ja. Du har jo i dag, fordi at, jeg kører sådan en lille challenge setup, og det skal vi selvfølgelig også. Det er simpelthen en gammel Kai Andrea-kending, vi skal have frem. Okay. Hvordan er din lungekapacitet? Jeg tror, den er dårlig. Vi går over på det bord herovre bagved. Ja. Så har vi sådan en, selvfølgelig en olympisk bordtenniskugle. Officielt, eller hvad? Officielt, simpelthen. Jeg er jo ikke så meget for det, for jeg er jo donikmand. Det er ikke donik, du er donikmand? Jeg er donikmand. Nej, det er dobbelt happiness, for ikke skal være løgn. Jeg har fået Martin Monrads gamle donikbat. Nå. Så jeg skal måske lige ringe og høre, om det er ok, ja. At jeg skifter til... Ja, det kan godt være. Hvis du så vinder, så får du en præmie. Okay. Ja. Og det er noget, som du kan bruge, og som du skal bruge, når du kommer ned til Rio. Og i det her tilfælde, der er det en flaggirlande, tænker jeg. Jeg forestiller mig, at den kommer frem, når I vinder. Hvem har du haft til at lave den? Har du selv lavet den? Ja, den har jeg selv lavet. Sammen med afføringspillerne? Ja. Eller? Hvis jeg vinder? Ja. Så får jeg den ikke. Det er ikke en gave. Og du får den alligevel. Fedt. Fordi jeg vil helst ikke selv have den. men hvis jeg vinder, så er temaet, at så skal du bagefter kigge ind i kameraet. Og så skal du sige, at du hedder Mathias, og du skal til OL. Ja. Men du kan ikke slå en mand med tre fingre og halvandet ben. Kom, Mathias, nu skal vi spille Kai Andrea pustbold. Det handler om, det er, at vi udelukkende ved hjælp af... lufttryk skal puste bolden ud over den andens baglinje. Så er der mål, og så får man selvfølgelig et point. Vi spiller først til 7, og går den ud over siden her, så er der målspark. Og går den i nettet, så spiller man bare videre. Må man stoppe med piven, hvis nej, man... Nej, det må man ikke. det må man ikke, fordi ja, det når jeg ikke. 3, 2, 1, nu. Det er fordi, det ikke er donik. Jeg har lige prøvet at sove før. Ja! Yes! Jeg er helt grøn i hovedet snart. Jeg er helt chanceløs. Okay. Jeg må have de billige træk op nu. Ej, det stopper den med fjæset! Var det snyd? Yes! Jeg har da aldrig spillet mod en, der snyder så meget. Han går ind og stopper den med tuden. Jeg har da aldrig spillet mod nogen, der kan lyde så meget, som om de er ved at drukne. Der er langt til 7. Ja. Regn med, at det blev 7-0. Jo. Der er downgraded til 5. Vi er simpelthen for gode. Jeg er så træt. Stadigvæk 2-2. Har du, Mathias? Oh!
4-2. Det er hårdere end 2 timers træningspas der. Tak for det. God kamp. Jeg hedder Mathias, og jeg spiller badminton, skal afsted til OL. Og jeg har i dag tabt til en bedre mand. Det kan godt være, at han mangler lidt fingre og lidt andet. Hvis han nu havde manglet lungen, så havde det været pinligt, hvis jeg havde tabt. Men det er så vidt jeg ved, gør han ikke.